jeg lave en challenge, hvor min fætter, som der hedder Niklas, han skal tage nogle fingre op, som jeg ikke ved, hvad er, og så skal jeg så prøve at svare, eller så skal jeg prøve at gætte, hvad for nogle fingre han har op, og så, ja, vi skal så lave en challenge på de her. Der står super sour candies, så jeg tror nok, de nok bliver sure, så jeg tror bare, vi skal gå i gang. Er der 2 fingre? Nej, der er 4. Yes, så skal vi så begynde med det her. Så der er fuldt. Sådan her ser det ud. Det er smurt. En fedt, August. Nej. Men jeg tror, det var alt for den her